Halløjsa folkens, og velkommen til den her video. Yes, vi er kommet i Ulstedhallen, hvor vi skal op og hygge med en masse børn, og dem, der nu ellers har lyst, og dem, der er kommet frem hertil. Ja. Så det glæder vi os til. Der er noget hoppepude, og man kan køre rundt på sit løbehjul, eller hvad man nu har. Så det bliver mega fedt. Følg med. Hvad så, unger? Skal jeg kratte dig? Tak dig, eller hvad? Det er heroppe, det sker i dag. Hvad? Jeg spurgte, om det var fedt, om der var populært. Er vi det? Ja, det er mærkeligt. Ja, virkelig populært. Er det rigtigt? Det er over det hele. Det er vildt, hva'? Det gælder hvad? Det er mærkeligt. Det der er også sjovt. Virkelig fedt. Jo, det er det. Det er mega sjovt. Det er mega sjovt. Men vi skal lege endnu. Vi skal ud og lege. Hvad skal du lege? Men det ved jeg ikke. Jeg er klar. Ulbæk og Kartinde. Jeg er klar på... Det kunne vi gøre. Den første, der fanger mig, vinder en t-shirt. Det var alt for nemt. Vinder en t-shirt? Det var Ja. alt for nemt. Det fandt min afstand. Jeg er med, jeg har mit løbehjul. Okay, vi skal... Sæt din højre. Jeg har vundet. Ja. Jeg er svær at fange. Jeg har lige taget. Nej, men så skal vi lave regler om det. Nå. Så laver vi regler om det. Vi kan se, prøv lige at se her. Arsenal. Den er der til at holde lige sådan der. Han er også Arsenal-fan, ham her. Ej, det er Jeg er også Arsenal. Ja, FCK, de kan også noget. Arsenal. Ja, det er fantastisk. Der er også en OB-fan her. Ja, sådan. Jeg siger Arsenal forever. Ja, Ja, Jeg siger ham altså på. Hjælp med dig. enig. du kan også godt lide Arsenal, ikke også? Ja, jeg er tvungen til at være Arsenal-fan. Ja, Hvad siger du ellers? det ved jeg ikke. OB. Så fucking friends. Men vi skal have lavet nogle konkurrencer, når det er. Og Oliver med. Ja, okay. Hey, en flot t-shirt. Ja. Jo, ind og spørg drengen, om du må være med. Det har jeg hørt på hele tiden. Ja, Guldbæk, vil de kratte dig, eller hvad? Ja. Hvad? Det gider ikke gratis. Skal vi kratte? Det gider bare ikke gratis. Okay, jeg har en rigtig god en. Ja. Jeg har en rigtig god en. Den, der kan. Og ikke nogen på hinanden. Det kan. Hvad hedder den første? Siger ikke. Jeg kan ikke nummer den. Hvad er det? Hvem kan vores børns navn? Nej, det siger Hvem kan det? jeg kan ikke. Er der kun én, der kan? Jeg kan det. Så må vi høre. Okay, Oliver, Emma og Sebastian. Sådan. Yes! Sådan! Kan vi ikke lade hende? Yes! No, thank you. Niklas, vi havde ingen tusser. Ja, vi går over og laver tricks. Og Martin, min torsdagsfløjt, han bedømmer. Jeg troede, du var guldbød. Nej, det er Martin. Ja, det vil jeg gerne. Lige om lidt. Ja. No, thank you. Er I med? Det handler ikke om at gøre noget godt. Det er Martin. Jeg håber, jeg vinder nu. Ja. Jeg skal vinde der. Nej, det er en trøje nu. Hvad?
prøv lige at høre her. Kan I høre, hvad jeg siger? Okay. Det er ikke noget, hvor man skal shine, eller man skal være perfekt, eller noget som helst. Og man skal ikke være nervøs. Fordi hvis I har fulgt godt med, så ved I, at jeg synes, at alle mennesker er perfekte. Hvad siger du? Jeg siger, at det handler ikke om at være den bedste. Det kan også handle om at være den, der har det sjoveste, eller det skøreste, eller et eller andet. Fordi jeg kunne faktisk godt tænke, nu kan I jo godt finde ud af at sige Michaels sætning. Men kan I finde ud af at sige min sætning? Alle er perfekte. Lige præcis. Hvad? Ja. Og Martin han finder en vinder. Hvad skal vi? Hvad går det? I skal gøre sådan her. Vi skal nok ikke gøre lidt ligesom Guldbæk. Lav en koldbøtte. Man bestemmer jo selv, hvad man laver. Et eller andet. I bestemmer selv. I bestemmer selv. Ja. Fuldstændig. Go. Kom så. Vi hæpper. Hey! Sådan. Ui. Sådan. Hey! Sådan. Ej, hvor I seje, mand. Ja, det er sådan noget. Ej, han tog lige. Hey! Hey! Sådan. Det er sådan noget, ikke? Ja da. Gymnaster heroppe. Ja. Nej, ikke kun én runde. Ej, kun én gang. Hey! Sådan. Hey! Er du okay? Ja da. Og du har sgu da brækket foden, havde du ikke det? Sådan. Nej, jeg får Ham, der triller rundt, det er jo Thor. Det er Hey! Den var sej. Sådan. Ej, hvor er I sej. Må jeg godt lave mere slik? Hey! Ja, kun én gang. Ej! Der er en til. Det er mere og mest. Du har min grønne trøje. Ja, det er den grønne trøje. Ja. Du har ham, der lavet én ting, og så lige lavet Ja, det er rigtigt, ja. Hey! Er det alle, der har været igennem? Emma vil også prøve. Jamen, Emma, hun kan ikke vinde. Hun kan ikke vinde, Emma. Emma kan ikke vinde. Og vi har allerede fundet. Martin har fundet en vinder. Hvem er vinderen? Yeah! Så skal han have en t-shirt. Hvordan vandt jeg ikke den der? Hvad er det, du lavede? Den der. Nej, det er til Birgitte, det her. Kom så. Kom. Ja, fint. Og salt på. Kom her. Salt, for helvede. Kom nu. Kom. Salt. Yes. Kan Guldbæk lave mad. Og så næste. Så kom nu. Det er Michael. Ja, hvad skal han have? Pølsemix med ketchup. Mig mere på. Nej. Jo, mig mere. Og så der. Kom. Salt, Guldbæk. For satan Og så da. pølserne. Kom. Ja, kom nu. Ja, prøv at slå være, du skal lige have... Det er med nuggets. Jamen, det er fordi, de står på den anden tallerken. Jamen, det skal ham der. Kom. Han havde Michael. Michael, kom. Hvad skal jeg? Du skal komme i gang. Ja, Nuggets. ja, for satan, mand. Folk får kold mad. Kom nu. Det er varmt. Nej, det er ikke. Og så graver du efter den sidste, der mangler en. Ja, den er på vej. Ja, og så her. Kom. Ej, se nu der. Nej. Og så hælder du. Hæld for satan. Stop. Det er vel ikke dem alle Ej, for sammen. satan. Jeg troede, du var god til at håndtere pølser. Er det ikke sådan nogle små nogen? Nå. Nå, var det ikke helt god? Det er Kari, det der. Det skal jeg ikke have på. Du skal have pomfritter, pølser derpå. Ja, Ja, kom nu. ja, kom nu. Man samler lige op, det man taber. De skal ikke på gulvet. De skal ikke på gulvet. De skal ikke på gulvet. Man. Ej, så det er jo kraftedeme frosten, det mad her. Kom nu. Hæld nu på. Rundt. Det er Kari. Den ene skal der karry på, den anden skal der ketchup. Jeg skal bare have ketchup på. Og så er der rå løg dernede. Ja. Kom nu. Kom nu. Og så rundt. Nej. For satan. Kom nu med det rundt. Jamen for satan, mand. Og løg på. Løg på mig. Det sagde man bare ikke med fingeren, vel? Jo. Kraftede med dem bare fingre på mig. Yes. Skal det? Hun skal have løg på. Du skal have løg på, det er din. Nej, på nu.
Ja, det kører. Kom. Så for satan, mand. Yes. Hvad så mere? Og så har jeg en kebabmix her. Værsgo, skal der på det der? er de her pomfritter, der skal der på. Og salt Ej, på, se. salt på. Du skal huske at samle op efter dig, Guldbæk. Ikke også? Salt på. Kom. Og så skal du herover og tage alt Du kebab. tager tallerkenen med. Lige stille. Og så alt det her kebab der på. Og det skal ud over, så det Ej, det er godt det der. Guldbæk. Undskyld. Nej, nu hører det nødt til. Ja, Og nu mangler en par sokker. ja, det er del med det, jeg gør, mand. Ja. Hvad skal der i den? Det var bare ketchup, ikke? Bare ketchup, jo. Lige rundt. Yes. Ja, det er simpelthen så godt, det der. Yes. Jamen, hvad, hva'? Yes, Nielsen er Der klar. er ikke et øje tørt. Det er min, men så stiller den bare. Det er godt Guldbæk. Og det er dig, der sætter du også lidt. Så, Hvad der er ketchup, og hvad der er pomfrit. Eller hvad der er... det der, det er min. Ja. Og så har vi nogle pomfritter her. Kom. Kom nu, Guldbæk. Der skal en halv og en halv. Og salt på. Ja, salt på, Guldbæk. Ej, Guldbæk. Michael. Det er han nede på gulvet, det er det, jeg siger. Sådan der. Sæt det en sur, eller hvad, Guldbæk, hva'? Ja. Hva'? Det var den small, det er den mindste. Så må du binde den op på ryggen. Yes. Og vi fandt en vinder. Ja, jeg vil også gerne vinde trøje. Hvad koster en normalt? 300? 200. Jeg vil også gerne. Jeg tror, den sidste konkurrence, Guldbæk. Ja, har du vendt den? Guldbæk. Den virker ikke. Fire. Jamen så. Jeg tror ikke, man kan se De er pjatte med Guldbæk. Der bliver danset heroppe også, mand. Jeg ved ikke, hvor den er. Har været godt, Martin. Ja, det har det da. Hva? Det har været super hyggeligt. Ja, sgu da. Super hyggeligt. Ja. Prøv lige at se, det er en hotdog, det der, mand. Hvad satan? Det er kratter, eller hvad? Så det var så hyggeligt. Hva? Så godt. Sådan. Det er fra Form Sommerland. Sådan. Har du en brik i fod? Prøv at se, hvad I ser. I sidder og ser, at vi er i Form Sommerland. Sådan. Så kom vi hjem fra Ulstedhallen. Det var skis med en hyggelig aften deroppe. Og hvor havde de meget energi, de børn der, mand. Så, men jeg håber, I nød videoen. Så hop lige ned og så tryk på den der subscribe-knap og klokken og smash the like-button og hvad I nu lige har lyst til. Så vi ses, folkens!